Jeg ved godt, at vi har hviler et stort ansvar på os, og det vil også klar tage sat på os. Og vi vil gøre alt, hvad vi kan for at trække i midterretning og inddrage endnu flere partier i de vigtigste beslutninger. Ja, og nu har vi så ikke det klip, hvor Pia Kjærsgaard, hun replicerer på det, der bliver sagt her. Hun siger, vi sidder her jo ikke for at hygge os, for selvfølgelig vil vi samarbejde, men ikke bare for at samarbejde. Hvad vil vi se hende kræve til gengæld? Jamen, Pia Kjærsgaard har egentlig virket lidt irriteret efter den ellers opsigtsvækkende sejr til hende og Dansk Folkeparti. Og det er jo fordi, hun kan se på trods af, at der egentlig er givet et vælgermæssigt mandat til, at VKO kan fortsætte, så kører diskussionerne stadigvæk på, jamen, kan Dansk Folkeparti få minimeret sin indflydelse, og Bendt Bendtsen lægger begge to op til bredt samarbejde, og den konservative leder har også understreget det både under valgkampen og efter valget, at han meget gerne ser et bredere samarbejde. Så Pia Kjærsgaard er også ude i en eller anden balancegang med, at hun har leveret de afgørende mandater, har været det trofaste støtteparti siden 2001. Så selvfølgelig skal hun have nogle indrømmelser, men det er også klart, at hun kan se frem til